Hvad så, drenge og piger? Så er det tid til Far Cry Single Player. Og i dag er det, jeg ved ikke hvorfor jeg fortæller, hvilken dag det er, men i dag er det tirsdag, tror jeg. Og jeg har simpelthen besluttet mig for, at vi skal spille Single Player i Far Cry. Og det her spil, Far Cry Single Player, det vil jeg sammenligne lidt. At med det, jeg har set inde på YouTube, så vil jeg sammenligne det lidt med GTA IV, eller bare GTA Campaign. For det er sådan, at du kan gå rundt og vælge de missioner, du altså vil spille. Så det er ikke sådan, at du gør ligesom normal campaign, hvor det er, at du bare skal følge en historie. Så jeg synes, vi skal prøve det her. Nyt spil, here we go. Gemmeplads 1, yes. Eventyr og erfarne. Der ikke har vant. Ja, vi tager den der eventyr. Det skal nok blive sjovt. Det nemmeste. Kan vide, om man kan ændre det igen, hvis det er, at det er alt for nemt. Det må vi se til. Oha. Men jeg glæder mig rigtig meget til at spille single player delen. Nu hvor jeg har spillet det online i et stykke tid. Kort efter gik Alice ned. Jeg tænkte overhovedet ikke på, hvordan... Hvad? Det nåede jeg ikke. To my brother Riley for getting his pilot's license. Where the party! Woohoo! Party! Grant, Riley, Lisa, Oliver, Daisy, Keith. Fucking fed. Det ser mega godt ud. Mega fedt spil. Igen, jeg spiller på PlayStation 3, så kvaliteten den er ikke lige så god som på PC. Men det er stadigvæk et godt spil. Fuck you! Wow. Cool. That is crazy. I like this phone. This is a nice fucking phone. So, tak for det. What do we have here? Vi tager til fange så. Ser det ud til. And Jason. From California, huh? Ja. Yeah. Well, I hope your mama and your papa really, really love you. Because you two white boys, you look very expensive. And that's cool. We are. Expensive things. I'm sorry, what did you say? Did you want me to slice you open like I did your friend? Shut the fuck up! Okay? I'm the one with the fucking dick! Whoa. Look at me. Look me in your fucking eye. Hey! Oi! Look him in your eyes! You're my bitch. I rule this fucking kingdom. Shut the fuck up, or you die. God begyndelse. What is it, Jason? Jason, what is it? Why aren't you laughing now like you did up there? But is this not fun anymore? Have I failed to entertain you? Yes. You see, the thing is, up there, you thought you had a chance. Way up in the fucking skies, you thought you had your finger on the pussy trigger. But hermano, down here. Down there. Down here. Come on. You hit the ground. Wow. It's okay. I'm gonna chill, I'm gonna relax, because you... Jeg elsker hans accent. We're gonna have a lot of fun together while we wait for the money. Stop scaring the hostages. I need you to take care of the rejects. I just hope that you two pieces of fucks are more entertaining than your friends. Yeah, yeah. Bye-bye. Bye-bye. Every fucking time, man. Okay. Jeg kan kigge rundt. Det er altid noget. Hvad er det, vi skal? Wow. Fucker. Det er ikke den ferie, de troede.
Det er noget med, at man får tatoveringer efter hver mission. Yes. Hey, over here. Well. The fuck? Hey, you guys shut the fuck up. Oh. Det er godt klart det der Jason, eller hvad fanden det hed. Og det er mig, der hedder Jason, ikke? Teach you in the army. Teach me in the army. Er det ham, der hedder Jason, eller er det mig? I will follow you. Okay, så er det mig, der styrer. Hvor gik han hen? Fuck, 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 fuck. Jay, you okay? I'm okay. Yeah, I'm okay. Oh, fucking god. Knee. Det er fucking gode stemmer. Hej grisebadje! Hej med dig! Endnu en gris! Opmærksomhedsmåleren dukker op, når fjenden har set dig. Ny vejledning. Tryk på start. Knæl. Okay. Dogs. Hold on. Stop. Hunde. Ja, vi er efter dig. Er det blod? Der er vist en, der har haft sin tid på månen her. Eller så er det bare El Grisebasse. Det er fucking fedt. Er det bare mig, eller går han hurtigere end mig? Okay. What now? Keep moving. Yes. Yes, sir! Vi skal være stille. Ja. Vi skal være stille. Hold up. What? Yes. Damn. We need to get him out of our way. Throw a rock over there. Okay. You have okay. to distract him. Skal kaste en sten herhen. Hey. What the? Okay, it worked. Let's move. Okay. Good. Følg efter ham. Skynd dig. Det er fucking godt det er. Who's that? Oh. You rule, brother. Oh God, I can't do this, Grant. Jay, look at me. Saying Crick. I can't find Lisa and Riley and the others without you. Okay. So pull it together. I will okay. pull it together. Okay. I'm sorry. Oh, really, you were. I laughed. Men jeg har i starten af spillet, der er det meget sådan campaign-agtigt. Men indtil der man kommer, men når der man kommer hen på den der ø, eller vi er på øen. Så kan man bevæge sig frit. Jeg vil gerne op. Hvordan kommer jeg op? Okay, jeg skulle bare vente. Er det fucking hasplanter? Bevoksning. Er det fucking hasplanter det her? Ja, jeg skal nok være stille, Craig. We have to blast him. Throw a rock there. And then no one can even stop. When you have that gun, you can put it at someone's head, and then they will know that you are a very serious person. When you come correct, interesting. All right. Let's go. Okay. Jeg er lige bagved ham. Selvom jeg synes, han går hurtigere end mig. I'm right behind you, brother.
Er det ikke rigtigt, han går hurtigere end mig? Det gør han sgu. Jeg synes, jeg sakker bagud. Fuck, det er fedt. Glæder mig kraftedme til at komme ud på øen. Eller ud om. Gør alle tingene selv. Der er en, der fløjter. Okay, kontrolpunkt nået. Fedt. Where are we? We never should have made that jump alone. I promised Dad I'd take care of you two. I will take care of you too. We're gonna find him. We're gonna free the others, and then we're going home. No! Fuck. Hold ned. Kom nu! Overlev. Kom nu. Nå, jeg skal holde den nede. Overlev, Greg! Var det ikke det, han hed? Greg. Nej. Fucking death. I said get the fuck out of here, you chicken fuck. Run, Forrest. Ah, vi skal leve. Run, Forrest, run. Spurt. Run, Forrest. Det er faktisk min yndlingsfilm. Forrest Gump. Ah! Chicken shit. Oh shit. Kom nu. Fuck, hvor er det godt lavet, mand. Hvor er det scary. Løv, chicken shit. Huh? Kom nu. Kan jeg vide, hvad der sker, hvis det er, man ikke løver? Og man så dør. Get out of here, Jason. Puh. Kom nu. Jeg tror, vi ser nogle dyr. Der er dyr med i det her spil forresten, hvis I ikke vidste det. Det er fucking fedt, det er. Come on. Yes. Op ad bambusen, Jason. Op ad bambusen. Og løv. Kontrolpunkt nået. Hey, reindeer. Eller deer. Deer. I have to find Riley and the others. Fedt. Please let them be alive. Kom nu. Gå gennem junglen. Jo tak. Sagde han alle. Kom nu. Hvad er det, jeg skal? Yes, jeg fik ham. Eller fik han mig? Han fik mig. Jeg skal blive ved med at trykke på den. Okay, vi prøver igen. Du er død. Jo tak, mange tak. Jeg skulle ikke holde den nede. Jeg skulle blive ved med at trykke på den. På kryds. Fuck nu det, man. Så prøver det bare igen. Det er det, der er så dejligt ved spil. Det er, at man kan prøve igen. Okay. Løv, Jason! Okay, nu ved jeg bare, at jeg skal blive ved med at trykke på den. Where did he go? We can't find him! Siger han ikke Allah? Mas. Jeg maser. Kom nu! Ja! Oh! Sådan, første død i spil. Vi døde godt nok først, men det gør ikke så meget, når vi dræbte ham en gang. Kom on. Nej! This is not happening! Whoa. Action! Fuck, man. Ubisoft præsenterer Far Cry 3
regner jeg med, der står lige om lidt. Kom nu, der skal stå Far Cry 3. Et spil af Ubisoft Montreal i Canada. Hvis jeg ikke vidste det, så ligger Montreal i Canada. I hvert fald det, jeg ved af. Tattoos! Det er fucking fedt, man! Welcome to Far Cry 3! Alright, baby!